Hej, mit navn er Daniel. Jeg er 31 år gammel, og jeg søger en stilling inden for account management. Jeg er lige nu i gang med min uddannelse inde på CBH Business, som jeg bliver færdig med i sommeren 2023. Tilbage i 2011, der tog jeg min elevplads hos Eksperter.1, som jeg blev færdig med 2 år efter. Og så lavede jeg et kort skift over til Humac, hvor jeg så startede som deltid nede i deres butik i Roskilde. Som årene gik, så fik jeg arbejdet mig op og endte med at få min egen butik i Roskilde og så senere hen på Fisketorvet. Da jeg så havde været der et par år, der blev jeg så tilbudt at komme ind og sidde på indkøbsafdelingen inde i hovedkontoret. Så det er i alt cirka 10 års erfaring, jeg har på salgsmarkedet. I løbet af de 10 år, hvor jeg har arbejdet med salg, der fandt jeg ret hurtigt ud af, at der var et element inden for salg, som jeg brændte meget mere for end noget af det andet. Og det var vores erhvervskunder, som jeg nød og brændte for at sælge til løbende, hele tiden sørge for, at de var up to date med deres produkter, med deres viden, og så generelt bare kunne hjælpe dem med generelle ting som spørgsmål og hvad de ellers måtte have. Så jeg er begyndt at, jeg fandt hurtigt ud af, at jeg gerne ville forfølge den her karriere, og det er derfor, jeg nu er inde på den uddannelse, jeg er på. Så hvem er jeg, og hvad bringer jeg til bordet? 1. Altid højt humør. 2. Energi, du ikke kan rende fra. 3. En vilje til at løse problemet, uanset hvor kompliceret, uanset hvor mange. Jeg skal nok finde en løsning, og jeg finder altid den bedst mulige løsning til mig og mine kunder. Her til sidst, så håber jeg, at min lille video den har skabt noget interesse omkring, hvem jeg er og hvad jeg kan tilbyde jer. Og så håber jeg på at høre fra jer til en eventuelt uddybende samtale om, hvad jeg kan tilbyde jer. Mine oplysninger, dem kan du finde her på skærmen. Og til sidst, så vil jeg bare sige rigtig god dag.